Nørgaard. Nørgaard. Jeg er 25 år gammel. Jeg boede i Herlev sammen med min far. Jeg hedder Kenneth Ramke. Jeg kommer med mig slut. Rune der, som er min søn, han har jo desværre været så uheldig at miste sin mor, da han var meget ung. Så... Jeg hedder Jimmy Krog. Faren ville, han ville bare have, at vi skulle eje hele verden. Det er en meget fed tankegang. Fordi jeg har dræbt min kæreste. Eller også, så har jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg spiste 3 kilo kokain ude for rockerne. Så kom så tilbage til mig. Fik 18 måneder. Der er ikke nogen, der kan røre mig herinde. Det er ret fedt. Det betyder meget. Det betyder rigtig meget. Jeg betyder, at jeg slog hende ihjel. Eller hvis jeg gjorde det. Ja. Men hun var så åndssvagt den aften. Eller også, så var jeg. Ressourcerne er jo ikke så store hos mig. Jeg er mægtig træt, og nerverne, de kører jo bare derude. Du kan bare slå dem i hovedet, så kommer der bare blod over det hele. Oh, far, jeg vil ønske, jeg bare... Hvor, skulle vi prøve at slappe lidt af? Slap af? Hvad tænker du på? Der er sgu ikke nogen, der skal slappe af her. Hvorfor blander du dig? Får du fat i massen i stedet for, at han ved, hvordan det her det skal styres? Skru op af med dig!